Mit navn er Signe Alefelt. Træk vejret ind. Hvorfor er du her i dag? Jeg er her, fordi jeg elsker folket og landet og dem, deres kongelige højhed. Hey, det skal mere være og dem, deres kongelige højhed. Det må ikke blive kedeligt. Vel? Spørg til far. Kom nu, det skal nok gå. Goddag. Hvor ser du hen? Jeg ser ham i øjnene. Hvem ser du i øjnene? Jeg ser prinsen i øjnene. Ja. Det bliver nemt, han er smuk. Jeg tror, han er smuk. Ja, det er klart, det er jo prinsen. Forestil dig, hvor stolte de bliver derhjemme. Alle kommer til at tale om dig og prinsen. Om Signe og prinsen. Det her kommer til at ændre alt. Nu vil de huske på, at vi findes. Det vil du minde dem om. Hver eneste dag. Min far er adelig. Opvokset på Rygård. Efterkommer til lensgreve Alefelt. Søn af pastor Alefelt. Så danser I. Og det første er, at du kommer helt tæt. Det er det hele handler om. Du skal helt tæt på ham. Kom. Signe? De har lavet lidt ændringer derinde. Det er dansen. De har forkortet den med 16 takter. De har lavet dansen om. Det er jo ikke det, vi har forberedt. Nej, vi må øve det igen.
Hvad sker der? Jeg er ked af det. Jeg kan ikke finde ud af det uden musik. Nej, men der er ikke noget musik, okay? Du er for langt væk. Ja, jeg ved det godt. Og de tager vores mad. Og de tager vores jord. Det er det eneste, de kan finde ud af.